Ja, goddag, Jimmy Sørensen her. Jeg vil gerne snakke om, hvordan du kan kurere kaninbabyblindhed. Hvis du har et kul unger, så er der nogen, der er født morgen, og du kan også godt risikere, at du lige pludselig har en lille kaninunge, dreng eller pige, som ikke kan kigge ud af øjnene. Og der er der en måde, du kan kurere det på, uden at du skal rende til dyrlæge eller noget. Det er, at du skal simpelthen tage noget varm vand, altså 38 graders varm, og så skal du simpelthen vaske det der øje der, og så skal du tage din negl, og så skal du simpelthen gå ind med din negl, og så skal du simpelthen gå ind og åbne øjelåget op her, og så skal du simpelthen tage fingeren op sådan her, og så skal du simpelthen vask øjet med varm vand. Du skal presse alt det der hvide betændelse ud af øjet. Du skal også helt op her bag på øjenkinderne og vaske hvid betændelse ud. Og du skal også herned og vaske hvid betændelse ud. Og det skal du faktisk gøre hver dag. Kommer selvfølgelig ind på, om det er begge øjne, der er lukket, eller kun det ene øje, der er lukket. Så hver eneste dag, tag neglen, åbn op her med neglen. Du skal passe på, at du har sådan en lang negl, men almindelig lang negl. Så der. Løft op. 38 lunken varm vand. Vask alt betændelsen ud af det, og vask alt betændelsen omkring øret. Og når du skal gøre det hver dag, så over tid, så kan den begynde. Og det starter lidt med, at måske at øret, det er sådan sunket lidt ned bag i. Men over tid, så kan den begynde at se ud gennem øjet. Så slutter det 10 dage med, når den kan begynde at se på begge øjne, når du har gjort det, så kommer der sådan en stor hvid plet ud af panden på den. Det skal du så lige, du skal bare tage en finger lige vaske med lidt vand der, det der hvide snavs der, den der hvide bule der, det skal bare lige vaske væk. Og så er din kanin faktisk kureret og kan se på begge øjne. Og det er sikkert måske også noget, du også måske kan bruge til babyhunde og babykatte, og du kan få dem til at se igen på den måde, som jeg har fortalt. Så, hvor er det nyttigt her?